Dette er det store julemærkesanatorium ved Kolding Fjord. Luft, sol og glade ansigter er det, der karakteriserer livet i den lille verden, som sanatoriet udgør. Sanatoriebehandlingen går ud på at give organismen den størst mulige hjælp til at overvinde sygdommen. I behandlingen er hvile og frisk luft vigtige bestanddele. Det er således tilfældet, når der foretages pustning af lungen. Her ses skematisk lungerne. På dette sted er lungen angrebet. Behandlingen foregår på den måde, at der gennem en hul nål, som stikkes ind mellem to ribben, pustes luft ind i lungehulen. Det forhøjede tryk, der derved fremkommer i lungehulen, tvinger lungen til at folde sig sammen. Den sættes herved i fuldstændig ro, hvorved den sygelige proces standses. Lykke, du startede jo behandling for TB den 10. januar, er det ikke rigtigt? Jo. Kan du ikke bare lige fortælle mig, hvad du tager af medicin? Du har jo også en infektion i kroppen, kan man sige, og det kan nok ikke helt undgås af trætheden. Sådan lige overmander der en gang imellem. Urinen, er den blevet rød? Ja, det er man ikke i tvivl om. Men det kan man godt blive forskrækket over, hvis man ikke har hørt det. Ja. Så det her, det er din rygsøjle. Og det her sorte, du kan se her, det er dit luftrør, der sådan ligesom går ud i den ene lunge og ud i den anden lunge. Så det her, det er dine lunger. Og der er jo sort væv, ikke også? Og så er der de her hvide striber. Og de her hvide striber, det er sådan dit luft, altså det er dit luftrør, der deler sig ud i små grene. Så det er små træer, du sådan skal forestille dig, der bringer ild ud i lungerne. Ja. Og så det her inde i dit hjerte. Og der er ikke nogen store hvide ansamlinger, som man vil se, hvis man så tuberkulose. Så hvis der ville være tuberkulose, så ville det være, fordi der var sådan nogle hvide pletter? Så vil du for eksempel, det er primært heroppe, man plejer at se tuberkulose, så vil det her være meget mere sådan skydehvidt. Okay. Ikke også? Som om, at det ligesom har samlet sig der. Og der er ikke noget, der tyder på noget. Man plejer tit at se lidt leverpåvirkning, og det kan også godt være, at vi kommer til, når vi tager slutprøverne, men det er meget begrænset.